Hej sammen, og velkommen til endnu en Ask Me. Jeg har spurgt på Snapchat, om folk ikke havde lyst til at stille mig nogle spørgsmål, fordi jeg synes, det er meget dejligt at spørge folk på Snapchat, fordi jeg ved, der er rigtig mange af jer, som følger mig der. Men det kunne være, at næste Ask Me, der skal også spørge folk fra Instagram. Og lige nu vil jeg lige finde alle de her spørgsmål frem. Vi har billede her med masser af spørgsmål. Hej Lærke, jeg vil bare lige fortælle dig, at du er min yndlings-youtuber, og at jeg elsker dine lookbooks. Mange tak. Hendes spørgsmål er, hvor vil du rigtig gerne rejse hen? Til et varmt sted. Hvor gammel er Oliver? Han er samme alder som mig. Jeg er 2 uger ældre end ham, så det vil sige 25. Hvis du selv skulle købe dit tøj og ikke få det SSC, hvad for en butik vil du så gå ind i? Jeg er vild med H&M og Only-butikken, som faktisk lige er kommet her i Helsingør i Bycenteret. Så skal vi se, om det er der. Jo. Så har vi tekst. Jeg vil gerne spørge, hvad der gav dig lyst til at starte på YouTube, og hvordan man som YouTuber blev ved med at finde ny inspiration. Jamen, jeg fik lyst til at lave YouTube, fordi at jeg startede med at lave videoer på Instagram. Og så sagde min tidligere veninde, om jeg ikke har lyst til at være YouTuber. Og hvor jeg var sådan lidt, hvad skal jeg filme? Det er samme videoer som på Instagram. Så det var faktisk det, jeg startede med at lave sådan lidt. Hvad fanden var det for nogle videoer, jeg lavede? Jamen, det var bare sådan nogle hyggesnakke-videoer, jeg startede med at lave. Og så har jeg spurgt folk, hvad for nogle videoer, de gerne ville se. Og så har I faktisk givet mig inspiration til at lave de her videoer. Og ny inspiration, jamen, jeg laver faktisk bare de samme videoer, jeg har gjort i et stykke tid. Og så udvikler mig lidt, men jeg synes også, det er svært at finde ud af, hvad for nogle videoer, jeg skal lave. Udover de videoer, jeg har. Så det vil sige, at lave anderledes videoer, der er jeg ikke så god til endnu. Så har vi et fint billede. Hvad er det bedste ved at lave videoer til YouTube? Det bedste? Jamen det er at se jeres kommentarer. Og jeres likes, det er jeg vild med. Hvor mange timer bruger du cirka på din YouTube-kanal? Det ved jeg ikke, fordi jeg har 2 YouTube-kanaler, og det ved jeg sørme ikke. Der er nogle dage, hvor jeg bruger ekstremt lang tid. Det vil sige, om weekenderne, der begynder jeg at få filmet en masse videoer til jer. Og så redigerer dem sådan undervejs i løbet af ugen. Så 2 timer vil jeg tro. Plus filme og redigere. Passer meget godt. 2 timer, måske 3. Så har vi tekst. Havde du kæledyr som lille? Jeg havde en hund. Hvad hed din første kæreste? Han hed Michael. Hvad hedder din bedste veninde? Hun hedder Cecilie. Og et billede mere. Hvordan er det at gå fra at have en sub special til at have 2.000? Jamen, jeg synes, det er mega fedt at se, hvor mange der egentlig ser min video. Det gør mig sindssygt glad, og så ved jeg, at jeg skal nok blive stor YouTube på et tidspunkt. Så mange, mange tak, fordi I gider at abonnere på mig. Det er også derfor, jeg laver de her fanvideoer tit. Det er for at sige tak til jer. Måske jeg også snart skulle lave en så special video. Jeg ved dog ikke lige helt, hvad det skal være for en video. Så der kunne jeg lige tænke boksen for at finde ud af, hvad det skal være for en video. Men jeg synes, det er mega, mega fedt. Billedet. Jeg håber, I kan se det. Hvis du selv måtte vælge, vil du så helst have en dreng eller en pige, når du skal have et barn? Jeg vil helst have en pige, fordi jeg er selv en pige, og jeg ved, hvordan at man skal snakke med piger, for eksempel. Jeg tror, det bliver meget svært med en dreng, men så er det godt. Oliver, han er god til fodbold og drenge ting, så ja. Og skal lige se, om der var flere.
de spørgsmål for den her gang. En lille kort ask me her. Det er lidt svært at sørge for, at de her videoer bliver lange, når jeg ikke rigtig får så mange spørgsmål. Men næste gang vil jeg selvfølgelig spørge folk på Instagram, om de ikke har lyst til at stille mig et spørgsmål. Så nede i beskrivelsesboksen, der hvor der står alle mine sociale medier, og så må du meget gerne tilføje mig der, hvis ikke du gør det i forvejen. Og hvis du har et spørgsmål til mig, så må du meget gerne skrive det i kommentaren. Og hvis ikke du abonnerer på min kanal, så synes jeg da helt klart, du skal gøre det. Og så vil jeg selvfølgelig lave mange flere underholdningsvideoer, snakkevideoer, madvideoer, alt mulige hyggelige videoer til jer. Så jeg håber, I har det godt, og så ses vi selvfølgelig meget snart igen. Hej hej!